Vær så trøffel og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg simpelthen lave sådan en tre måder at tjene penge på, hvis du er hjemløs. Der er nogen, der har sagt til mig, trøfflen, det er faktisk overhovedet ikke så nemt at tjene penge, og det er heller overhovedet ikke så nemt at få et arbejde, hvis du er hjemløs. Men prøv at høre, hvis det er ens undskyldning, at man ikke kan få noget arbejde, så har jeg tre måder, du kan tjene penge på. Så velkommen til trøfflens three ways to fuck me. Så gutter, velkommen til trøfflens 3, maybe 5, no 3 ways to earn money. This is my advice for you. Advice 1. Yeah, boy. With Magnus DIY. Hvis nu du sidder derhjemme og virkelig har brug for penge, prøv at blive god til et eller andet. Kunne man lige smide øllen, og så lige gøre sig god til at lave en flikflak. Synge. Spil guitar, hvis du har en guitar. Sæt så på gaden. Læg en lille hat, eller en lille hue, eller en lille cirkel, hvor der står penge der. Og så begynd at lave, hvad du er god til, sådan en danser. Og så bare, så får du penge på den måde. Det er skide nemt, jeg har prøvet det. Advice number 2. Another one. Hvis nu du simpelthen bare ikke har noget til den, så tænker jeg, sexy car wash. Altså, du sidder allerede på gaden. Hvad er der på gaden? Der er biler. Så får jeg noget at grine af, og du tjener penge. Så det er win-win. Advice nummer 3. Du starter der en indsamling. Og så skærer du hul på lortet, når du er færdig. Og så er det dine penge. Så det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Kom med. Ja, jeg har egentlig fået sådan en her af min mor, fordi hun meldte mig til sådan en indsamling. Og så dagen var også på hvert sted, der kom jeg ikke lige afsted. Men det er fint nok, fordi nu har jeg den her. Og så har jeg lavet sådan nogle her falske organisationer. Som WTF, det er egentlig noget, jeg bare lige selv fandt på, sådan, men det lyder egentlig meget som noget, man ikke kunne tro på. Sådan. Nej, jeg kommer fra WTF, kunne du tænke dig at give en 20'er? Så ja, jeg har lige en lim, der lige står her. Det er så også lige mega lang tid siden, jeg har limet før. Ja, ja, ja. Prøv lige at se der. Det er sgu da skide godt. Nå, men let's go, nu gør vi det. Vi går ud og samler ind. Så nu er vi lige kommet herud på gaden, så nu skal jeg bare ud til nogle hus, og, eller lejlighed eller sådan noget, og banke på, og se om de gider støtte WTF. Okay, så nu har vi fundet vores første offer. Ja, hallo? Ja, hej. Jeg kommer fra WTF indsamling. WTF-organisationen vil samle ind til hjemløse. Hvad om du vil give en skilling eller andet? Tak. Hold da op. Tak. Fortsæt god dag. Oh, det var nemt tøs. Ej, det var som hun behøvede ikke engang at få noget at vide. Hun lægger bare pengene i. Så nemt er det. WTF, WTF, ja, det er en organisation, som støtter hjemløse. Støtter hjemløse. Det kommer du med den her lidt. Tak. Tak. Endnu en. Bum, så er jeg lige kommet tilbage, og jeg har lige sådan en kniv her. Og så har jeg tænkt mig at skære den her op, og se hvor mange penge der er inde i den. Og det er jeg glæder mig til den her. Sådan der. Okay. Så vi tæller lige op. 133,5. Bare for lige at gå rundt og spørge nogle folk, har I nogle penge? 133,5, altså det er easy. Det er 13 cheeseburger. Det er en halv sko, og det er måske endda nogle 7 øl eller sådan noget. Altså det er... man kan få skide meget for sådan noget her. Så ja, jeg beholder de her penge, putter dem i lommen. Og så må I smide like, kommentere på den her på kanalen. Og så bare trøffel.
Det du lige har set, det har været et eksperiment i samarbejde med DR Ultra. Det går ud på at vise, hvordan man kan få opmærksomhed ved at provokere. Du kan se, hvordan vi sætter det hele op ved at klikke lige hernede.